Det er det Katrine Heindahl, eller Heino, her på landsholdet. Hun er 29 år, og hun tjener ud for Moskva i Rusland normalt, men vi er så heldige også at have på landsholdet. Heino og jeg har været på ungdomslandsholdet, lige siden vi var helt små sammen, og jeg har kendt Heino i super lang tid, og her på landsholdet er hun en kæmpe krumtak for vores defensiv, men også bare og uden for banen. Hun er den, der har styr på, hvad vi skal, og hun er den, der går forrest. Både når det er på det mentale plan, vi skal snakke om, og kunne fortælle historier, men også når vi skal gå foran på taktikken. Man er ikke i tvivl om, at Heino hun vil vinde, og det fede er bare, at der er sådan en kæmpe sejrsevne i hende, og der skal fandme kæmpes for hver en pris, og det smitter bare af. Udover det, så er hun en mega god veninde at have her på holdet, fordi man ved bare, at man kan altid komme til hende, og der kommer altid et ærligt svar. Der er ikke noget pus i nussen, og det synes jeg er mega fedt, fordi at man har også brug for at nogle gange at få sandheden smidt lige i hovedet, og det er et kæmpe plus. Og udover det, så er hun jo stifter og medejer af hendes helt eget tøjfirma i Kaika, og det er overhovedet ikke skjult at klæme, når vi siger, at også på landsholdet er sindssygt glade for også at bruge Heindahls tøj. Tak. Ja.